Viber bygger på den nyeste teknologi og er med til at sætte nye standarder for forhjulstrukne elkørestole. Med sin kraftige motor på 400 watt har Viber en topfart på 14 km i timen og kan samtidig køre op til 50 km på én opladning, hvilket gør Viber til markedets hurtigste og længstrækkende. Med Viber kan du opnå markedets laveste sædehøjde, som gør den ideel i mange situationer. Uanset hvor du bevæger dig, er Viber justerbar affjedring desuden med til at sikre den bedste komfort. Og så kan Viber vippe op til 47 grader vandret, som sikrer de bedste forhold ved flytninger. Rolltech Viber. Garanti for komfort og kvalitet.